Hej, hvem er du? Hej, jeg er Kjeld. Jeg er 100 år. Vil du have det her tryllestav, så skal du hoppe over de 6 bildæk. Okay. Jeg vil gerne have din datter på det her tryllestav. Jeg vil ikke have dit tryllestav, men du må få min datter, hvis du klarer 2 prøver. Okidoki. 1, 2, 3, nu hopper jeg. Skal vi danse? Okay. Så, nu har jeg klaret de 2 prøver. Så er det klart. Du må få min datter. Og de levede lykkeligt til deres dages ende slut.